og velkommen. I dag skal jeg lave en Q&A med min ven Tobias. Han er kameramand. Ja. Godt, vi læser bare lige spørgsmålene op. Okay. Er I klar? Hvad er min livret? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror min livret det er fiskefilet med kartofler og persillesauce. Hvor mange ben har din vandrende pinde? De har 6 ben. Hvad er mit hademad? Ost. Hvor bor jeg? Jeg bor i Ans. Bip, bip. Hvilken telefon har jeg? Jeg har en iPhone 8. Hvad er min yndlingssang? Jul på Vesterbro i juletiden. Hvilken by bor jeg i? Ans igen. Apple eller Android? Apple. Hvad er min hobby? At lave YouTube. Jeg skal lige huske, om der er lidt flere spørgsmål. Ja. Tobias skal lige komme ind i billedet, så man kan se. Der kommer lige noget ventemusik på. Everybody,